Tillykke med titlen som nordisk mester. Tak skal du have. Du er lige kommet tilbage på landsholdet efter en pause. Hvor lang tid har du været væk? Jeg stoppede med at konkurrere i 2006, så det er jo godt fire år. Og hvordan var det at komme tilbage? Dejligt. Så når man vinder, så er det altid godt. Og hvordan gik det så derude i dag? Det gik godt. Altså målsætningen om at ikke vælte og ikke miste balancen, og så prøve at lave de nye regler, lykkedes i hvert fald godt nok til at vinde i år. Og hvordan er det at være tilbage efter sådan en pause her? Det er mest alt hyggeligt, altså, fordi der er andre, der er der stadigvæk fra den gang, der stoppede, og stemningen, og det, der var sjovt før, det er stadigvæk det, der er sjovt nu. Hvad er næste mål for dig så? Det bliver udtaget til EM. Til mig. Vi skal ligesom gå efter noget, ikke? Og du er tidligere europamester. Hvordan skal du genvinde den titel så? Så skal jeg studere de nye regler endnu mere. Og så skal jeg ud og konkurrere mod dem, der rent faktisk er i Europa. Herhjemme er vi jo ikke ret mange piger.